vi ser, er jo, at altså, vi er jo ikke i tvivl om, at på Noges reaktion, som vi havde deroppe, at han kommer ind, og så knækker han af hen ad sporet, og viser klart, at her er et spor efter ulv. Og vi kan også se aftrykkene. Her har vi et fint aftryk, hvor det er, at den har sat fod i fod. Og det har den også der, fod i fod, altså bagfod oven i forfod. Og så har vi også herovre, har vi også to, kan vi sige, der umiddelbart godt kunne se en lille smule større ud. Her er der stor forskel i størrelsen. Sporet er nogle dage gammelt, men jeg er ikke i tvivl om, at det er to forskellige størrelser fødder, der er sat, ja,